Kom så, drenge. Op og hjælp. Bjarne, ind over med den. Sådan. Nej, for fanden, Janne. Kom nu op i gear. Kom, Heine, kom op. Støt op. Hvad laver du? Tilbage igen. Kom nu tilbage. Kom nu over til Ulrik med den. Over til Ulrik med den. Ulrik, gør dig nu fri, Ulrik. Se Thomsen derinde. Kom nu op. Nej, Heine, for fanden. Det er fjerde gang, det gør det der. Det er ikke godt nok, det der. Ja, vi ses. Vi får en næste gang. For helvede da, drenge. Hvad fanden er det for noget, I præsterer derude i dag? Jeg har da sjældent set sådan en gang lort. Liller, for fanden, mand. Vi har aftalt i halvlejen, at lige så snart du fik en bold nede i strafsparksfeltet, så skulle du smide dig. Men hvad gør du? Du står der tip-tår hele tiden. Ja, hvad fanden er det, Niller? Kraftedeme, mand. Vi kunne nok få 3 strafspark. Det er 3 kasser. På hovedet. Så er der været halvvejs op til de 6 mål, de får. Og tvilling. Du møder kraftedeme op og lugter værre en hel bodega, mand. Det kan man simpelthen godt se på de spil, sådan som du dingler rundt inde på banen. Du skulle fandme da have sendt din søster i stedet for. Hun sidder altså i kørestolen. Ja, det ved jeg da godt, men hun kraftedeme spiller bedre, end han gør. Og Gumbas. Jeg ved godt, du ikke kan følge med deres højre fløj. Han er hurtig. Men for fanden, så en gang så lige takket ham ud over med knopperen først. Så kommer han sgu ikke tilbage igen. Og Rashid. Jeg ved ikke, hvad I gør der, hvor du kommer fra. Men her, der slipper man altså bolden en gang imellem. Den hænger kraftedeme på dig som en flue på en lort. Jeg skudt det der henover til målet mange gange. Jamen, det er sgu det forkerte mål, Rashid. Ja, hvad fanden er det? Hun har lige spillet en gang. Ja, over til Søren en gang imellem, for eksempel, ikke? Ja, det er rigtigt. Han ligger fandme fri flere gange deroppe. Du ligger så offside, Søren, men det er lige meget. Ja, og Carsten. Carsten, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, så ringer mig. Du har nok spillet årsring til dato. Måske helt dit livs ringeste kamp. det er rigtig nok. Vidighed. Janne, hvad var det sat til dig inden den sidste kamp? Du skulle få klippet det hår. Du kan kraftedeme ikke se alle de indlæg, der kommer ind over, mand. Du render rundt som skidespræller derinde. Og Bille. For fanden, mand. I anden halvleg. Du er kraftedeme så meget offside, hvis du har været mere offside, så har du været inde i skoven. Gylde. Det er rigtigt. Står lige om og tænk lidt en gang imellem, ikke også? Stolpe. Hvad fanden er det for en præstation, du leverer i dag? Du kan måske ikke gøre noget imod det første mål. Men de 5 andre, du står bare og flagrer. Du står bare og flagrer med hænderne. Kom der ned i møden. Og Søren K. Der er kraftedeme en grund til, at jeg har givet dig det der bind på armen i dag. Det betyder, du anfører. Det betyder, du fører an. Du skal sgu da kraftedeme for de andre med at peppe lidt op, ikke? Jeg hører ikke ski. Det er svært at høre dig den. Jeg kan høre du den. Nej, det er en skyld, vi taber hele. Jeg tror nok, vi kan blive enige om, at den hænger nok på dine skuldre. Det tror jeg. Fanden også, fordi du står sådan og råber som en gal hund hele tiden. Det må sige, du må lige tage ansvar. Jeg skal jo nok ikke få mig til at Ja, det er rigtigt. det var derfor, jeg brændte et straffespark. Jeg kan fandme godt have med ro derude. Det er sgu da den lorte dommer, mand. Ja, fucking lortet. Han gør kraftedeme ikke særlig godt, men han kan godt lige give en ostemad eller 2. Ja, der er offside dernede. Der er 3 meter offside. Og han snyder os for det straffe dernede, Gumbas. Ja, det er rigtigt. Det kan godt blive enige om, men så må vi bare på det igen i næste weekend. Så glemmer vi det, og så er der en kamp i næste weekend. Ja, det er over i Bysted. Ja, okay. Der kommer altså ikke næste weekend, jeg skal passe børn. Første skal konfirmation. Du må ikke kraftedeme stoppe, gutter. Det er jo det samme i sidste weekend. Der kan sgu da ikke være konfirmation 3 weekender i træk.